Historien gentager sig selv. Ledelsen skal på den årlige strategitur. 2-3 dage seminar på det nærmeste konferencehotel. Forarbejde er lavet, analyser, diskussion, beslutninger, god mad og rødvin hører også til. Beskrivelse af strategiske og taktiske planer for de næste 3-5 år. Mission, vision. Og når vi kommer hjem, producerer vi PowerPoint-præsentationer. Vi holder møde med medarbejderne i kantinen. Kasketter, foldere, klistermærker, vægplakater, nye slogans i gavmilde mængder bliver distribueret i organisationen. Spørgsmålet er det nok? Velkommen til en video om strategieksekvering. Mit navn er Lars Møller. Jeg er konsulent og direktør i virksomheden Result Partner, hvor vi hjælper danske og internationale virksomheder med at eksekvere strategi. Strategieksekvering har i et voksende interesse blandt topledere, både nationalt og internationalt. Og hvorfor har de det? Det har det for os at se, fordi at strategieksekvering er svært. Strategieksekvering handler om at omsætte de mål og planer til handling og dermed senere til resultater. Vi bliver bekræftet næsten dagligt, at strategieksekvering er svært. Undersøgelser fra diverse læreanstalter, konsulentfirmaer og lignende bekræfter gang på gang, at udfordringen ligger ikke i at lave strategiplanerne. Udfordringerne ligger i at eksekvere strategiplanerne. Det faktum, at resultaterne udebliver, er selvfølgelig også det, der gør, at topledelserne rundt omkring i verden synes, at strategieksekvering er et interessant tema. Men hvorfor er det i virkeligheden så svært? Det kan man spørge sig selv om. Vi bliver bekræftet gang på gang, senest af en undersøgelse i England, blandt 3.000 mennesker omkring deres nytårsforsæt. Man skulle ikke længere frem end i februar måned, så var 88% frafaldet deres nytårsforsæt. Hvorfor er det sådan? Og hvad skal man frem for alt gøre for at få sin strategi eksekveret? Der er for os at se 3 vigtige ting, som er afgørende for, at man lykkes. Det første, det er, at strategien er operationel. Det vil sige, at man skal passe på, at den ikke bliver for overordnet, at den ikke bliver for generel. Man skal sørge for at gøre den nærværende, så organisationen ved, hvad de skal gøre. Den anden vigtige faktor er, hvordan vi involverer vores organisation. Alt for mange organisationer stopper, når de er færdige med kantinemøderne, med vægplakater og lignende. Og det må vi ikke forvente, at det er tilstrækkeligt til, at organisationen lader sig involvere positivt i forhold til at eksekvere strategien. Der skal mere til. Den sidste ting, det er, hvordan vi leder selve eksekveringen af vores strategi. De fleste virksomheder har, kan man sige, værktøjer til deres salg, til deres supply chain, til deres lean-arbejde og lignende. Og et stigende antal virksomheder begynder også nu at have metoder, værktøjer, koncepter for, hvordan man i virkeligheden leder sit eksekveringsarbejde. Men det vil jeg komme ind på, hvordan vi helt konkret gør det i de følgende videoer.